Hej alle sammen. Den her video den handler om grundlæggende principper i intervaltræning. Hvad der er ideen med det, og hvordan det adskiller sig fra det, som vi sådan normalt kender som konditionstræning. Sådan en mere kontinuerlig træning, hvor man løber i et stræk. Så jeg har snakket lidt ud fra de her slides, hvor jeg vil komme med nogle eksempler på noget intervaltræningstyper, og noget omkring de grundlæggende principper i intervaltræning. Den håber jeg med på. Yes, vi har som sagt de her to forskellige konditionsformer, som vi skelner imellem. Der er en her, som kalder for kontinuerlig træning, som som sagt, som jeg lagde ud til at starte med, er hvor man for eksempel løber 5 km i stræk uden at holde pause, eller 10 km, eller hvad man nu. Så det handler ligesom om, at man løber det i et langt stræk. Ja, og som modsat det, så har vi det der hedder interval, som ligger lidt i navnet, at man deler det i, at man løber i nogle forskellige dele, altså man har en aktiv del, og så holder man en pause bagefter, og det laver man så flere gange i træk. Så det er det, der hedder intervaltræning. Ja, der er nogle principper i det her intervaltræning. Hvorfor er det, man skal lave det her intervaltræning? Hvorfor er det er smart? En ting, man kan sige om intervaltræning, det er, at hvis du kun har, lad os sige, 20 minutter til rådighed, så kan du faktisk her, som det står i den første linje her, der kan du arbejde flere minutter med sammenlagt høj intensitet. Så i stedet for, at du løber 3-4 km med sådan et jævnt tempo, så er det bedre, fordi du samlet set får mere intensitet, altså du får mere træning ud af at ligge det i en interval kontekst, eller kan man sige en intervaltype af træning. Det har en højere effekt på det, man kalder den maksimale iltoptagelse. Altså hvis man arbejder flere minutter med en høj intensitet, så vil det helt klart have en effekt på det, man kalder for den maksimale iltoptagelse. Altså hvor meget ilt, som kroppen producerer og kan få sendt ud i musklerne per minut. Det er det, man kalder for den maksimale iltoptagelse. Hastigheden på det. Og udover det, så vil det også øge det, der man kalder for den anaerobe kapacitet. Og det er den, der står hernede. Der er nogen, der kalder det for spurtevne. Jeg satte det lidt i citationstegn, for det er en mere korrekt beskrivelse at sige den anaerobe kapacitet. Altså hvad er det for en kapacitet, man kan arbejde med i det, der hedder det anaerobe, altså hvor man arbejder på sådan 80-100% af ens maksimale ydeevne eller maksimale iltoptagelse. Og hvis man er deroppe, så vil der vil også være nogle muskulære tilvænning, at man vender kroppen til at arbejde ved høj intensitet i længere tid. Og det leder mig lidt her i den sidste der, at både man kan arbejde ved øge den der anaerobe kapacitet, og man vender også kroppen til, at man kan løbe i et højere tempo. Så hvis man gerne vil opnå for eksempel at blive hurtigere på en mellemdistance, det kunne være 5 km, 10 km, så kan det faktisk være en rigtig god idé at lave en masse intervaltræning, selvfølgelig lagt sammen med noget kontinuerlig træning. Men der er ingen grund til at tænke, at fordi man laver intervaltræning, så får man mindre ud af det, fordi man holder mange pauser. Tværtimod, så får man faktisk mere ud af det. Ja, og i forlængelse af det, så kan man lige sætte sådan en figur på her, hvor man siger, hvad er det for nogle forbrændingsprocesser, der sker undervejs, når vi arbejder i interval. Og man kan sige, hvis man arbejder nede i det lette her, det er jo ikke sådan en hoser, det er jo ikke som sådan nødvendigvis interval, det vil typisk være, hvor man jogger en tur. Og der kan man se hernede, der har vi den første del hernede, det er det, der hedder altså ATP-omsætning i millimol. Der har vi en del her, som er fedt, og den anden halvdel er ligesom det, der hedder glykogen. Og herover, hvis man arbejder i det, der hedder submaksimalt, altså lige under det maksimale, det er cirka 70% af den VO2 max, man arbejder i, eller har som max, så vil der være en større del her, som er, hvor man forbrænder fedt, og en endnu større del, hvor man forbrænder noget glykogen her. Hvis man så kommer over i den høje intensitet, altså hvor man arbejder omkring de der 90-100% af ens VO2 max, så sætter man fedt, omsætning eller fedtforbrænding ned. Til gengæld så sætter man glykogenforbrændingen enormt meget værd, plus at man har det her kreatinfosfat heroppe og CHO-laktaten, som også får en del af det. Så det vil sige, at de heroppe, de er det, man bruger til det mere eksplosive arbejde. Og det får man trænet ved, at man arbejder intensivt. Så derfor får man samlet set mere ud af at have nogle intervaller,
hvor man arbejder intensivt, i stedet for at man kun arbejder her submaksimalt, eller arbejder på det her let arbejde. Så det her giver samlet set, altså til kroppen, en bedre og mere, jeg kan sige, samlet set en højere intensitet, og dermed også en bedre kondition samlet set. Jeg har vist nogle eksempler på, hvordan man kan lave intervaltræning. Her er der et schema, som jeg vil ikke gennemgå det hele, I kan selv kigge på det på et tidspunkt. Men man kan for eksempel lave den her 1000 meter intervaller, det er sådan en klassiker, hvor man arbejder med at løbe en kilometer, og så er der 2 minutters pause imellem. Og man kan lave, så står der her fra 2 til 6 intervaller, og så har man så afhængig af, hvor mange intervaller man har, så kan man holde kortere eller længere pauser. Det er en meget, meget effektiv intervaltype til at arbejde med det, vi kalder for den her maksimale iltoptagelse. Ja, så jeg vil ikke fortælle så meget andet, andet end det her er eksempler på intervaltræningens intervalsplan, som man kan tage. Og typisk vil man måske have to max 3 intervaller, som man arbejder med. Så husk at lave en grundig opvarmning, ud og lave nogle intervaller, 2-3 typer af intervaller, som I kan se her, og så lave en god jogge-nedvarmning igen. Så man på den måde både får noget kontinuerlig træning, man får en god midtertræning med interval, hvor man er varm, men ikke er udbrændt, og så får man så jogge ned og får hele den der afterburner med. Ikke? Ja, det var det. Jeg håber, I har lært noget. Det har jeg. Hej hej.